Her ser vi herre og fru Jensen. Herre og fru Jensen har altid kørt deres Volkswagen op, men er nu blevet familiemedlem mere. Herre og fru Jensen har altid været utrolig glad for deres Volkswagen op, men ønsker nu en større familiebil. Derfor får de en idé om at køre til Volkswagen Grenaa. Her møder herre og fru Jensen salgschef Martin Høgh, der byder dem velkommen til Volkswagen Grenaa. Her viser Martin Høgh den nyeste Volkswagen Passat. Herre fru Jensen synes, at bilen passer perfekt til deres behov. Derfor benytter de Volkswagen Grenaas gratis hente- og bringeservice. Herre Jensen takker for den gode handel og den gode service hos Volkswagen Grenaa. På leveringsdagen kører herre fru Jensen i deres nye Volkswagen Passat. Volkswagen Grenaa. En bil til alle.